Som vi kan høre kirkeklokkerne, så er klokken lige præcis 12 nu. Og nu tager jeg fra Dagali-badet på løbehjul. Og så kører vi mod syd. Og hernede ved den østrigske bank Erstes hovedkvarter, der er et skilt, der viser ned til både linjerne 11 og 12 mod vest. Og nu er vi så nede ved Apartheid og Buddha-bjergene her. Nu kan vi køre gratis ned ad bakken her til floden. Og der har vi flodbussens, vandbussens anløbssted. Og det har taget præcis 10 minutter at komme herned med løbehjul inklusiv fotografering. Så det vil tage 5 minutter at gå hjem. Og stoppestedet hedder Nefyrdu Utsa Apartheid. Fyrdu, det betyder jo bad. Der kommer så den nordgående elveren. Når ikke den stopper, så tager vi bare med den. Ja, den sejler så modsat af den planlagte retning. Men skidt med det. Man skal aldrig fortryde, hvis man bare vildt. Det gør man hele tiden. Man skal bare nyde det, at man kommer til at se noget andet, man havde planlagt. Der er noget eksklusivt nybyggeri. Jamen, det blev så Midtgaard, og der er forbindelse til Metro 3. Og vi går så videre med elveren her til Budapest. Apart Bud. Der er også arkitekturen. Nogle små kolonihave. Husbåde. Skibsfærft. Efter de der møre. Der er et hjælpsomt skilt der. Vejret er perfekt. 32 grader. Her er en moderne frisørsalon. Den midterste stationen ligger jo faktisk lige her. Laptop værksted. Og her har vi den katolske kirke, og der er nogle markedsboder. Det der kunne godt ligne en markedshal, og der er jo de her boder om alt muligt. Ja, det er jo sådan en markedshal, der handler med blomster. Det er selvfølgelig til kirkegården. Spinatret med grød og en light cola for 860. Her har vi markedshal. Og nogle karper her, der ser ud som om de er på hospice. Men det er jo altså dyrere end i Aldi. Is 160 per kugle. Det er meget umuligt at klare en gang konditorkage. Kom på det nu. Thank you.